Denne gang vil jeg gerne fortælle lidt om det mest simple måde, man kan installere et laserduel-system på. Først så har man pickboxen, der er skruet på siden. Den har nogle stik på, som skal monteres med de forskellige dele der. Der skal først sådan en relæ ind i, og den indledning der skal sættes til her. Så skal den have noget strøm. Måske ind i der. Så lige finde den, at den også kan have strøm over i pickboxen. Der kan man simpelthen bare lave det, købe en ny adapter. Eller som jeg har gjort her, det er lidt svært at se, men der er bare noget det sammen. Så er det stik på, og så på batteriet. Den anden ende skal bare til riflen, til motoren. Så skal man have en tænder på. Det er af med en gammel flommeskjuler på mod den nye. Kører ned igennem løbet. Så skal der låses stik på. De forlænge ledningerne lidt. Stik på. Og det skal så bare over på her. Man kan også, hvis man vil bruge den til begge dele. Både til airsoft og til laserduel-system, lysduel-system. Til at køre ledningerne ud gennem en af hullerne her. Og så lige med noget sort krympeflex eller noget sort isolerbånd på. Så kører det uden på løb. Så er der hurtigt lige at pille af igen, og så er det klart til at kunne skyde airsoft igen. Det var lige en hurtig gennemgang. Og lige en lille indskrivelse her. Der kan selvfølgelig udvides på det. Man kan sætte på pickboxen, have det bygget ind i. Man kan få indbygningsdisplay, så man får alle informationer på riflen i stedet for. Man kan bygge i, så man kan skifte magasin i den, og som rigtigt. Og så videre. Der er mange muligheder.